Sandet her føltes helt anderledes. Det andet sand var åbenbart gået i stykker. Hvis han kunne lave en sandkanin, kunne han lave et stort slot her. Men inden han byggede slottet, skulle han bygge 7 kaninunger, fordi Bill havde 7. Nå, du må ikke kigge nu, jeg er ikke færdig. Peter tog manden med den gule hat med ned for at se hans kaninsandskulpturer. Men han kunne ikke finde dem. Han var sikker på, at han havde lavet dem præcis så langt fra vand. Hvem ville tage en abe sandkaniner? Har du mistet noget? Hey, hvor er din spand og din bog? Peter vidste, at han havde lagt dem på stenen. Men stenen havde flyttet sig. Den sten plejede at stå inde på stranden. Ved du, hvad der er sket, Peter? Tidevandet kom. Kan du se? Stenen har ikke flyttet sig. Når tidevandet kommer, slår bølgerne længere op på stranden. Har bølgerne skyllet det, du har bygget væk? Åh, det er jeg ked af, Peter. Det er vist bare ikke et godt sted at bygge her. Havet skyller det hele væk. Hej med jer. Jeg er ked af det. Men altså, må vores kanin græde lige igennem dit fine slot, mens jeg kiggede væk? Tja, vores overraskelser blev vist ikke helt, som vi forventede. Ved du hvad? Lad os ikke gå skuffet hjem. Hvis vi samarbejder, kan vi nå at lave et flot slot inden dagen er omme. Må jeg hjælpe? Se! Og så gik de alle sammen i gang. Okay, når du har fundet noget godt, vådt sand at bygge med, så bær det væk fra vandet, så bølgerne ikke skyller det hele væk. Storbyen er godt nok god til at bruge jeres fødder. Det er godt nok flot, drenge. Og mor, vores kanin graver sig ikke igennem det, fordi hun har sin egen dør. Nå. Nu er det tid til at pakke sammen. Peter, kom alt, hvad der er vådt og fyldt med sand, om i bagagerummet. Det var et fint lille slot. Men Peter ville ikke opgive sin drøm om at få et stort, flot slot. Selvom det tog hele sommeren, ville han blive ved med at se efter det helt rigtige sted til at bygge sit slot. Og når han så endelig fandt det perfekte sted, så ville han være godt forberedt. Peter! Da fru Kvint bad om hjælp til forberedelserne af herr Kvints fødselsdag, var Peter næsten klar. Han øvede sig i at råbe tillykke, lige til han var rigtig god til det. Hurra!
Men han ville være den bedste, så han blev ved med at øve sig. Har du før lavet en overraskelsesfest for herr Quint? Ja, det er den eneste måde at holde fest for ham på. Er det, fordi I har så stor en familie? Lige nøjagtigt. Jeg holder øje med herr Quints båd. Jeg kan ikke se ham. Åh, det behøver du ikke nu, Bill. Der går mindst 2 timer, før han er tilbage. Så, Peter, det er ikke min fødselsdag. Det er ikke mig, der skal overraskes. Han er tidligt hjemme. Åh, hvad skal vi gøre? Åh, tag ham med hjem til dig, og lad ham blive der, indtil festen starter. Ikke endnu, Peter. Goddag, goddag, undervinger. Du har vist sprunget læk. Det var ikke så godt, hva'? Ja, det er ikke så slemt, den der. Jeg fik set en del af floden, som jeg ikke har set før. Bunden. Nå, jeg må hellere få skiftet mine våde sokker. Nej. Jeg mener, kom med hen til os. Vi vil grave en fiskedam og har brug for en ekspert til fiskene. Okay, men lad mig lige få noget tørt tøj på før. Her, tørt tøj. Hjælp ham nu. Okay, mor, hvis du siger det. Quinter kan ikke modstå fiskesnacks. Måske vil de blive nyttige. Okay, farvel. Ha' det sjovt. Så Peter og manden med den gule hat holdt herr Quint beskæftiget med en masse spørgsmål. Tja, hvis I laver dammen så stor, kan I have alle slags fisk. Da Peter skulle til at spørge om, hvor mange hvaler han kunne have, dukkede herr Quints bror Flint Quint op. Hej. Peter, det er herr Quints bror, stationsforstanderen. Hej, så Clint. Tillykke med fødselsdagen. Hej, så Flint. Tillykke med fødselsdagen. Vidste du ikke, at de var født sammen? Så Flint må heller ikke vide noget om festen, okay? Quinterne var tvillinger, og det betød, at Peter nu havde 2 at råbe tillykke til. Det kunne ikke være bedre. Din kone sagde, jeg havde brug for hjælp, så jeg skyndte mig herover. Det her handler om fisk, ikke om tog, så du kan godt lade det anker. Lad os mødes hjemme hos mig. Nej, lad gå ikke. Vi vil vide, om et tog kan køre rundt om den nye fiskedam, vi vil have. Jeg er tilbage om lidt. Hallo? Det er fru Quint. Katastrofe! Bærens bil er brudt sammen, så de kan ikke komme med fødselsdagskagen. Bare rolig, jeg kan godt hente den. Tusind tak. Det er hos herr Piscatos bæreri over på Franklins Plads. Du kan ikke lægge skinner hen over dammen. Det vil skræmme fiskene. Tja, så må det blive en tunnel. Venner, vil I passe abe for mig, mens jeg lige kører et ærne? Selvfølgelig, så finder vi en løsning på dammen, mens du er væk. Peter, det er dit job at sørge for, at de bliver her, så overraskelsen ikke bliver ødelagt, okay? Peter vidste, at det ville blive let, for brødrene ville sikkert skændes om dammen de næste mange timer. Ja, så fik vi regnet den ud. Den perfekte løsning for dam og tog. Så nu vil vi passe dig i mit hus, hvor vi kan tegne nogle planer. Peter skulle sørge for, at kvinderne blev i haven. Det var vigtigt. Overraskelsen. Fiskesnacks! Peter var ikke klar over, at hunden brugte så meget af dagen på at lege. Det her var sjovt. Men hans hænder var ikke vant til at være hundepoter.
Peter fandt ud af, at der skulle et par små ændringer til, før han var en god hund. Havde du en god tur, Dante? Det er jeg sikker på, du havde. Hvad er det her? Nå, hundsen. Det ser ud til, at vi har to hunde i lobbyen i dag. Hvad siger du til det? Sig hej, hej, hunde. Men for hunden var det ikke altid kun sjov og leg. Det hjalp ham på jobbet at være både lang og lav. Åh, tak. Se, Dante. Hunden har fundet din bold. God hund. Peter ville også være en god hund. Ligesom hans nye helt, Hunsen. Hold lige elevatoren. Og her var hans chance. Men det var sværere at samle ting op med munden, end det så ud til. Det er en baby, ikke? Hej, baby. Tak, ja. Det er en hund, ikke? Tak, hunden. Hunsen kunne ikke tro det. Alle vidste da, at hunde var mere værdige end det. Det var hårdt arbejde at være hund. Se bare, hvad det gjorde ved Hunsen. Pakkeposten! Det ser vigtigt ud. Vi bringer den ovenpå med det samme. Kom så, lobbyhunde! Hov, jeg tror, vi sidder fast. Det er okay, Hunsen. Vi skal nok klare det. Jeg trykker på alarmen. Der er kun én vej ud. Men vi har brug for en, som kan kravle som en abe. Jamen... Du har været sådan en god hund, Peter. Jeg havde næsten glemt, at du er en abe. Peter havde næsten også selv glemt, at han var en abe. Der var ting, som aber nemt kunne gøre, men som ingen andre kunne. Hallo? Ja, vi har en elevator, der har sat sig fast. Og det bedste var, at Peter slet ikke behøvede at tænke på, hvordan man var en abe. Det kom bare helt af sig selv. En lommelygte. Tak, Peter. Og en flaske vand. Og puder. Og en radio. Og en gang imellem var en abe. Det allerbedste at være. Peter! Du gjorde det! Tak for hjælpen, Peter. Selv Hunsen syntes, at Peter var helt fantastisk. Måske ville han endda blive en god hund en skønne dag. Men Peter ville ikke længere være en hund. Han ville bare gerne have et bad, have børstet sine tænder, og så i seng på sit dejlige, rene og pæne værelse. Folk køber godt nok mange kaffemaskiner. Jeg har lige pakket 15 ind i træk. Der
er du. Jeg har let efter dig alle vegne. Peter ville gerne have leget lidt mere med indpakningsfolkene. Men han måtte se at komme hjem med de bukser. Peter havde ikke været væk ret længe, men da han kom tilbage, var gaven forsvundet. Og tak, fordi du hentede mine bukser, Peter. Jeg ved, hvor nysgerrig en lille abe kan være. Så jeg har gemt gaven væk. Så tænker du ikke så meget på den. Men det gjorde bare Peter endnu mere nysgerrig, at gaven var gemt væk. Jeg havde før lagt mærke til, at væggene var pakket ind. Det lignede gavepapir uden på mere gavepapir. Måske var der 100 lag tapet på den væg. Eller måske ikke. Da han var nået til det sidste, forsøgte han at sætte det hele op igen. Men det ville ikke sidde fast. Så fandt han ud af, hvordan han kunne gøre det til det perfekte badeværelse til professorens fødselsdag. Er det dig, Peter? Husk lige at vaske hænder, inden professor Wiesmann kommer. Og gider du sørge for, at skålen med hendes yndlingsfrugt står frem, hvor hun kan se den? Så nemt slipper du ikke. Du har ikke vasket hænder. Den her er helt klistret. Okay nu. Hvad er der sket herude? Professor Wiesmann. Hjælp mig med at fjerne det her. Hej med dig, Peter. Har I styr på det hele? Jeg er der lige straks. Jeg har købt dine yndlingsfrugter. Værsgo og spis. Det er en banandarin. Man kan ikke sætte skrald på frugt, Peter. Det kan kun naturen klare. På den anden side. Naturen laver ikke banandariner. Undskyld. Ja. Tillykke med dagen. Fra Peter og mig. Åh, det skulle I da ikke. Vil du hjælpe mig med at pakke den ud, Peter? Jeg ville aldrig have gættet på, at der var en CD i den store æske. Det var derfor, jeg pakkede den ind på den måde. Åh, min yndlingssymfoni. Du huskede det. Tak. Lad os høre den, mens vi spiser. Her, nu skal jeg. Peter tænkte, han hellere måtte spise noget. For det der kom nok til at tage noget tid.